Må jeg lige høre, det er et eller andet nyt sprog, du har fundet på. Hvordan siger man det igen? Ja. Hvor. Hvad er det for et sprog? Svensk. Det er svensk, du øver dig på. Nej. Hvad? Svensk. Hvad? Svensk. Finsk? Ja, Nå, svensk. finsk, okay. Hvordan snakker man det? Vil du lige prøve? Det var det mod svensk, ligesom. Det lyder godt. Må jeg høre noget mere? Ja. Kan jeg høre om gården? Sejt sprog. Kan du mere? Kan du andre sprog? Ja. Vi må have kørt. Vi må det over fra. Gå on to over to live for break. So brave. Så det med ugebrev. Vi er going to over der. Hvad er det for et sprog? Hansk? Ja. Okay. Fedt. Hvad hedder det? Super. Ja, Jamen, det er du. Der vi skal ses. ikke ske nogen. Der skal